Kameralæns. Boom. Er du klar? Ja. 1, 2, 3, nu. Planen er nu den, at vi skal finde Islam. Men jeg tror sgu, at jeg går ud forkert. Det er bestemt ikke den her vej. Kom, vi skal den her vej. Hvad så? Ja, det har taget lang tid at finde Islam, så nu er jeg blevet sulten. Hej. Jeg spiller en chili burger. Hvad har du? Fedt? Ja. Men jeg har ikke fundet Islam. Hvad er vi dernede? I koppen der. Nej. Heller ikke. Okay. Har været her. Hvad sagde du? Jeg siger, Islam han har været her. Det kan jeg se. Okay. Fordi, Jeg er spejs. hvis man følger det der cigaretspor, så kan man godt se det. Ja, Så vi skal herover. Han skal, ja, Ja, så vi skal herover. Kom. Skal vi se noget hurtigt? Aha. Ja, han er lige rundt om hjørnet. Det tror jeg også. Vi skal prøve den vej derovre. Måske. Ja. Hurtigt. Ej, ja, okay. Ja. Der er ved at ske noget. Ja. Yes. Kom med. Øj, Ja, den er nu herovre. sker der noget. Kan du mærke det? Kan du høre det? Ej, ham der kender jeg godt. Hvad så? Godt at se dig. Tak lige meget. Hvad laver I? Jamen, vi er lige kommet. Så. Det er Tobias. Hej, hvor er du henne? Ja, Islam Ikke sikkert. kommer ud lige om lidt. Kom op til Flottenheimer. Ja. Okay. Okay? Vi ses. Hej. Ja. Jamen, vejret er jo godt, og der er masser af piger, og... Ja, så hvordan? Altså, er du i stedet? Ja. Til hvad? Kig dig omkring. Kan det godt. Se, hvad der kom der. Øj. Hej. Rigtig godt. Ja. Og skægget henne? Det tror jeg ikke.